Velkommen og velkommen til denne video. Det her det er en startvideo på min kanal. Det er bare lige noget i. Det er en kanal, som der kommer masser af gaming videoer på. Der kommer Minecraft og Tekken og Team Fortress. Nej, der kommer ikke Team Fortress. Men og Battlefield og alle de der spil. Så yeah, det er egentlig bare det. Og der kommer også vlogs og unboxing og alt muligt forskelligt. Forskellige serier og alt muligt forskelligt. Så ja, jeg håber at I vil blive på kanalen og like, hvis I kan lide mine videoer. Og abonnere, hvis det er noget, I vil se mere til. Så hej.